hedder Charlotte. Jeg arbejder i idrætsbørnehaven Hylet, som ligger i Indre By i hjertet af København. I Hylet der har vi opfundet cykelleje, og dem bruger vi hver fredag sammen med børnene. Det er super sjovt. Vi starter fra de 2 år og 10 måneder, hvor de kører på løbecykler. Så sjovt. Man lærer at få en glæde ved at cykle, når man ikke er særlig gammel, og at man får en tryghed, når man cykler. Der skal Charlotte kaste bolde. Og det gøres bedst ved igennem leg. Leg og læring hænger sammen for os. De lærer at tage hensyn til hinanden, og i sidste ende andre trafikanter. De voksne tiller lige, hvor de vil have det. Det er det, der er det sjoveste. Her lægger vi kimen til Danmarks cykelkultur. Vores børn vil være cyklister hele livet. De vil cykle til skole og senere til arbejde. Vi vil rigtig gerne inspirere andre børn i andre byer og andre lande til at lave cykelleje og have det sjovt på deres cykel. Deja el caos y rencores atrás, porque somos el que con el civismo y ciudad, yo voy en cicla es pura. Lo que quiera dibujar en el suelo, salir de la parte. Vamos a empezar todos por el azul. Mira, Ay, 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 los va a coger, ay, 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 ratona, la va a coger el gato, los va a coger el gato, ay, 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 la va a coger el gato. Fra København og Medellin giver vi nu stafetten videre og sender inspiration til cykelleje ud i hele verden. Hvem bliver mon de næste børn?